Velkommen til en lille ny refleksion, som man måske kan sidde og kigge på derhjemme, hvis man keder sig. Jeg vil i dag tale om en bog, der lige er udkommet. Det er en bog af ja, en navnebror. Henrik Jensen hedder han. Han er historiker og ansat på RUK, eller har været ansat. Han er pensionist nu. Han har skrevet denne bog her, der hedder Efter Gud. Det 20. århundredes fortabte generationer og meningsløsheden. Og den handler først og fremmest om 68-generationen, om 60'erne og om det, der skete dengang, det opbrud, den kulturrevolution, de forandringer, der skete dengang og som vi har med os i dag. Men først vil jeg sige lidt generelt om, hvorfor temaet, emnet bogen interesserer mig. Og det er jo fordi, at generationsopgør og fader søn opgør, det er jo måske en af historiens stærkeste muskler. Sådan opfatter jeg det i hvert fald. Og det er i hvert fald det, som karakteriserer dynamiske samfund. Det er, at generationerne, de så at sige ikke bare efterligner hinanden en til en, at far søn gør nøjagtigt, som far og farfar gjorde, men at de går nye veje. Børn, nye slægter søger nye sandheder, overskrider, hvad man var vant til fra den tidligere generation. Og det går faktisk lang tid tilbage. Jeg vil sige, man kan i hvert fald trække det tilbage til Bibelen, til det nye testamente, da Jesus var 12 år gammel. Ja, så kunne forældrene pludselig ikke finde ham en dag. Og så var han i templet i Jerusalem. De havde været derinde til påske, og de ledte vist de tre dage, før de fandt ham. Og så sad han og snakkede med de lærte, med præsterne ved templet. Og forældrene blev lidt sure, lidt misfornøjet. Hvorfor gjorde du sådan mod os, spurgte de, Hvorfor fulgte du ikke med os hjem til Nazareth, som vi forventede? Og Jesus svarer kægt og frejdigt, og også frægt lige op i hovedet på sin far, Josef. Jamen, min far er i himlen. Jeg er hos min far. Så det var et faderopgør af dimensioner af den 12-årige Jesus. Og vi kan jo også, hvis vi lige bliver i det bibelske, så kan vi jo gå tilbage til det gamle testamente. Der var også en dreng, Isak, som måske burde have gjort oprør mod sin far. Dengang hans far Abraham ville ofre ham til Gud på bjerget. Han gjorde ikke oprør, han adlød. Han troede, han var i de bedste hænder. Men der havde måske et lille nej været på sin plads. Sådan som Jesus, sagde nej, eller i hvert fald forstod sig selv på en anden måde end bare en tømmersøn fra Nazaret, der skulle være tømmer ligesom sin far. Så forældre oprøret generationskløft, jamen det har jo altid været der, men man kan sige, at det vokser i betydning med graden af et moderne, dynamisk samfund det er måske den egentlige innovative kraft, både kulturelt, kunstnerisk og videnskabeligt. Tilbage til den her bog her. Den handler om 68-generationen, om 68'erne, hvad der skete dengang. Forfatteren er jo selv født i 1947 og var selv ungt menneske i 60'erne, studerede på universitetet. Og det er meget en stykke erindring, en stykke øh, samtidsskildring af den tid, som vi jo nok mange af os kender, også fra vores egen tid. Jeg er nok selv for ung til helt at have oplevet 68. Jeg nyder noget af at være født for sent, sådan så jeg ikke helt var med i alt det, og det er jeg egentlig glad for. Fordi sådan en generation indebærer også et voldsomt gruppepres en hver tidsånd er jo også en form for at presse individet ind i nogle bestemte synspunkter, nogle bestemte holdninger, en bestemt smag, ikke bare med tøj og musik, men også med politik. Jeg det var den gamle grundlægger af bladet Politikken, Viggo Hørup, der engang sagde om en tidsånd, at den er mægtig i sin kraft. Hvis du går hvis du fører den an, så fører den dig frem til samfundets højeste positioner. Og følger du den, ja, så kan du også være sikker på at få øh, indtaget gode positioner i samfundet. Men går du imod den, så bliver du knust. Altså magten ligger i tidsordenen, eller som det hedder med et fint udtryk, det åndelige hegemoni. Den måde, man bruger sproget på, begreberne alt dette, ja, det er med til at præge en tidsånd. Og det karakteristiske er også, at når Henrik Jensen her skriver om, at om hans egen tid, ja, så er det som om, han føler sig lidt i periferien, han var lidt ved siden af, han så lidt passivt til fra siden, selvom jeg nu egentlig tror, han var meget aktiv del af det, miljø, der var på Historisk Institut, hvor han læste, og på RUG, hvor han blev lektor i 1973. Men det, der, det, der karakteriserer også andre erindringsskrivelser fra 68'erne, det er, at de aldrig helt var med. De var hele tiden lidt også imod, og de, der er ingen af dem, der helt vil være, være, være ved, at de var en del af bevægelsen. Det er også helt i orden, for vi skal jo ikke sidde her og dømme nogen. Men det karakteriserer netop også en tidsånd eller en offentlig mening. Dette, at der ikke er nogen, der egentlig rigtig mener det. Den offentlige mening eller tidsånden, det er den, det, vi forventer, at andre mener. Ikke det, som andre faktisk mener. For rigtig mange går jo stille med deres holdninger. Men når vi så møder naboen, eller møder arbejdspladsen, eller måske til en familiefest, eller i toget, jamen så siger vi det, som vi forventer, andre også vil være enige i. Og det gælder jo også de andre. Så man kan have den lidt absurde situation, at en offentlig mening eller en tidsånd, at der i virkeligheden ikke nogen, der nærer i det ved deres bryst. Der er ingen, der rigtig vil forsvare den, og især ikke bagefter. Alle følte, at de bare var ligesom lammehaler, der blev trukket med i en stime, hvor de egentlig mistede lidt sig selv i denne bevægelse. Det er ret interessant faktisk. Øhm. Jeg vil også nævne et andet eksempel på, at det egentlig altid har været her, der, dette med, at individet er et barn af sin tid. I den bog, jeg skrev om D.G. Mondrad, der starter jeg med et citat af den store tyske forfatter Goethe, Goethe, som jo måske mere end nogen anden var en verdensborger, hævet over nation og sprog, selvom han jo skrev på tysk. Men så skriver han i sit, sit eget erindringstilbageblik, og river såvel den medstræbende som den modstræbende med sig, bestemmer og danner ham, så det med sandhed kan siges, at enhver, om han var født ti år før, eller 10 år senere, måtte være blevet en helt anden i sin udvikling og i sin virksomhed. Altså, det som Gøde her siger, det er, at hvis et menneske bare er født 10 år før, eller 10 år senere, ja, så ville man blive en helt anden person end den, man blev, fordi det 10 år, man ligesom blev præget af, da man var ung, da man var teenager. Ja, det bestemmer hele ens identitet, det bestemmer ens holdninger, et syn, ens syn på verden. Jeg tror, det er en meget præcis beskrivelse, øh, som jo så ikke kun gælder vores tid, men måske nok gælder kraftigere i vores tid. Og jeg tror i hvert fald, man kan sige, at 68 eller 60'erne er nok det årti, der satte sit kraftigste aftryk på en generation og som også har haft den kraftigste virkningshistorie frem til i dag. Det, der skete i 68, ja, det var jo, at folk blev hippier, og folk begyndte at tage stoffer. Der var musik, beatmusik, der var masser af musik. Det fremhæver Henrik Jensen som noget af det mest, eller måske det eneste positive, der er fra den tid. Det vil jeg også tendere mod at være Enig i så var der også en politisk side, der kom en stærk drejning, en radikalisering, en utopisme, en revolutionsmentalitet, der blev dannet en masse små venstreorienterede partier, der var marxistiske og kommunistiske i alle mulige varianter, som det ikke var ved, ikke var til at holde øje på, hvad der var, hvad. Og denne voldsomme radikalisering det, kan, det er da noget, vi alle sammen kan huske, tror jeg, at os, der er plus 60 i hvert fald. Ja, den var blandt andet udtryk i, at, man, at øh, øh, venstrefløjen skældnede meget mellem os og dem. Man var meget i opposition til det her samfund, som man sagde, det borgerlige samfund, det repressive samfund, eller socialfascisterne, det var Socialdemokratiet. Altså alle var slemme, alle var nogen. Fæle nogen andet end dem selv. Altså, man var meget kategorisk, meget voldsom i sine anklager mod stort set hele det danske samfund. Det var undertrykkende, det var fremmedgørende, det var kapitalistisk, det var borgerligt, det var snærpet, det var seksuelt forskrækket. Ja, jeg ved ikke, hvad der, hvad der ikke var galt med det. Sådan går det tit, når en ny tid kommer, så er det tit en avantgarde, der fører an, og den her avantgarde, eller ligesom elite, der fører an, opfatter jo tit sig selv som i opposition til helheden, til flertallet. Det er sådan set en naturlig dialektik, en naturlig ting, men det gik meget voldsomt for sig i 68. Det, der også egentlig er lidt mærkeligt med 68-oprøret, som også beskrives her, det er jo, at Autoriteterne sådan set var væk. Man beskriver det som et antiautoritært oprør. Og derf, det får det meget kredit for, fordi det gjorde op med autoriteterne, med professorvældet, med den sorte skole. Alt det slemme og det, øh, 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 fra 50'erne af og, og tilbage før i tiden, der, det gjorde man op med, og man frigjorde sig fra alt den slags ting så tror jeg nok, det er en rigtig analyse at sige, at disse autoriteter i vid udstrækning var væk. Det er jo ikke så meget Henrik Jensen, det er mere, hvor gjorde jeg nu af den? Øh... Paul Berendt har en bog, der kom for en hel del år siden, Bissen og Dullen, øh... og hele den centrale tankegang der, hvor han analyserer nogle 68'ers selvbiografier, det er jo, at autoriteterne var væk. Man løb åbne døre ind. Der var ikke noget at gøre op med, fordi dem, der havde haft magten, de havde sådan set allerede kapituleret på forhånd. Og det gør så også måske, at oprøret bliver fordraget, bliver skævt på en eller anden måde, når man allerede ligesom for hurtigt, for nemt får magten. Jeg har tit undret mig over sådan en forfatter som Ebbe Kløvedal Reik, hvor nemt han fik, han kom kom frem, ikke også? Han var allerede i fjernsynet som en ung fyr, historiestuderende, og kritiserede Vietnamkrigen, og forhærlede mave, og så videre. Det var som om, det var meget nemt at komme til tops i generationerne, eller komme i, i samfundet, i samfundets hierarki. Og studenteroprøret på universitetet, det var i høj grad også at løbe åbne døre ind. Der var ikke nogen, der gjorde modstand. Der var ikke nogen, der opponerede alle Bastioner blev faldt sammen. Man kan sige det lidt groft med at sige, hele det borgerlige samfund faldt sammen som et korthus. Det, som jeg synes er den mest interessante tanke i den her bog her, og som jeg ikke troede, og stadigvæk ikke tror, kan være rigtigt, men det er, at Henrik Jensen han hævder, at den her radikalisering og den her stærke, opstilling af os og dem at det havde at gøre med at der var at, med stofkulturen. Det havde at gøre med at man tog stoffer alle tog stoffer dengang unge mennesker, altså venstrefløjen alle var med på et trip af det ene eller det andet eller det tredje. Og det er ikke noget, jeg har kendskab til. Jeg har aldrig nogensinde prøvet det, og ønsker heller aldrig at prøve det. Jeg synes, det er noget ægelt. Alt, hvad der har med stoffer at gøre, er noget ægelt og satanisk, som vi bør være overordentlig varsomme med at have med at gøre. Men det var jo en livsstil dengang. Øhm han skriver, paranoia blev et grundtræk ved de sene 60'ere og 70'ere, og den hentede styrke i stofkulturen. Altså disse stoffer gør, at man har en tendens til at få et forvrænget verdensbillede. Han skriver, at øh, miljøet blev karakteriseret ved en belastet virkelighedsopfattelse, og man fik belastet bånd til virkeligheden, fordi man tog stoffer. Og blandt andet... Paranoia eller forfølgelsesangst, det var en af dem, og som gav sig ud i en projektion mellem dem og os. Vi, undergrunden eller den frelste elite, eller os, der var førende i det nye over for det, øh, det undertrykkende samfund. Noget af det karakteristiske ved 68 var den impulsive. Paranoide trang til at trække en grænse over for det andet, borgerligheden. Paranoia var en hovedbestanddel af den radikalisering, der prægede tiden. Og så citerer han Ole Grønbaum fra hans erindringer Bar Røv i 60'erne fra 2005, hvor også Ole Grønbaum skriver om, hvordan paranoiaen øh, gjorde, at man ikke så et menneske i sit medmenneske, men alle mennesker blev til strømere eller sorte svin eller forbrugeridioter, ligusterfascister, hjernevaskede irmakunder, uniformerede mordere og byråkrater, regeringslakajer, selvglade borgere. Altså en helt forskruet opfattelse af samfundet af sine medmennesker. Og det, jeg synes er spændende, er det virkelig rigtigt, at det skyldtes, at den politiske radikaliserings- voldsomme karikering af det samfund, de levede i, at den havde sin rod i, at man tog stoffer. Hos den paranoide findes der ikke længere ansvarlighed, for ansvarlighed kræver afstand, selvindsigt og grænser. Alt bliver de andres skyld, alle ulykker kommer udefra, som følelsesmæssige tilstande i det hele taget. Og det mener han som en generelt karakteristik af 60'erne. Jeg vil jo altid have troet, at det var ideologisk betinget, denne opfattelse af, eller også efter min mening helt vrange og skæve opfattelse, affødt af marxismen, øh, øh, hvor man ser samfundet som en undertrykkende mekanisme, og hvor vi alle sammen er fremmedgjorte og alt sådan noget der. Men det kan godt være, at han i virkeligheden har ret, Henrik Jensen, i, at det er også har at gøre med stofkulturen. Men jeg synes, det er en spændende dimension, som jeg hidtil ikke har stødt på. Og så kan man så sige, og det skriver han jo så også, og det vil jeg også påstå, at har gyldighed, nemlig at oprørets effekter har vi med os i dag. Altså, selvom det politisk heldigvis ikke fik nogen indflydelse, de her venstrefløjspartier blev, forblev utrolig små. Det lykkedes aldrig at få afskaffet det parlamentariske demokrati. Det lykkedes aldrig at få nationaliseret alle banker og større virksomheder. Det, så i den henseende var der øh, overlevet det borgerlige samfund, det almindelige demokratiske, parlamentariske demokrati. Men på nogle andre fronter, på den kulturelle front, Måske også værdifronten. Jamen der har mange af de værdier og hele den måde at anskue samfundet på, jo stadigvæk en stor øh, dominans. Jeg tænker tit på, når man hører Carsten Jensen eller Susanne Brygger eller et eller andet, den måde, de kan udtale sig helt ekstremt kategorisk og utrolig nedladende, latrinært, injurerende, perfid om øh, almindelige værdige repræsentanter i det danske samfund. Ja, så er det jo et levn fra 68, et levn, som måske også bunder i en stofkultur, som har fordraget virkelighedsopfattelsen. Det er spændende, men jeg vil i hvert fald opfordre til at læse Henrik Jensens bog. Den er på 400, over 400 sider, og man kommer vidt omkring, og jeg har jo kun lige kunnet nå at sige en lille bitte smule om alt det, der bliver sagt her i bogen. Så har man et læsestof, når man er isoleret her i coronaen, hvis det er det, der interesserer en, og man kan jo bestille bøger og få dem bragt til døren.